Dette er Fodbygård. En historisk herregård, der har rødder helt tilbage til 1200-tallet, med lokationen vestligt for den sydsjællandske havneby Næstved. Ejerskab og historie af herregården går dokumenteret tilbage til 1200-tallet, dog med manglende eksistens på billeder af ejerskab. Fodbygård har ifølge dokumentation været under godt 40 forskellige ejerskab. Dette har bestået af 4 ejerskab fra 1200-tallet til 1500-tallet, 7 ejerskab fra 1500-tallet til 1700-tallet, 9 ejerskab fra 1700-tallet til 1800-tallet, 11 ejerskab fra 1800-tallet til 1900-tallet, 6 ejerskab fra 1900-tallet til 2000, og fra år 2000 til dags dato har Fodbygård været under ejerskab af 4 forskellige personer. Herregården har altid stået stærkt befæstet og har fungeret som beboelse og beskyttelse af de adelige ejere og tjenestefolk, og har samtidig haft stor fokus på landbrugskraften, der støtter det lokale samfund. Alle ejerskaber og adelsfamilier af herregården har bidraget til udviklingen og vedligeholdelsen af herregården, der har reflekteret de politiske og sociale omstændigheder for deres tid. Herudover udviklede herregården sig i 1700-tallet til at få betragtelige haver og udhuse, hvilket afspejlede befolkningens indflydelse på herregården. I 1800-tallet fik Fodbygård kæmpe indflydelse af moderniseringen af landbrug og arkitektur. Perioden på blandt andet på storslåede forbedringer i herregårdens landbrug, hvor Fodbygård også gennemgik en modernisering, og hvor igennem herregården også blev et forbillede for landbrugseffektivitet, der fik inkorporeret nye landbrugsteknikker gennem maskineri. I 1900-tallet blev der herefter på Fodbygård lagt fokus på at vedligeholde dets historiske integritet, dog med samtidig tilpasning til det moderniserede landbrug. Fodbygård formår stadig til dags dato at bevare sine historiske karaktertræk i arkitektur. Herregården bevares som en historisk ejendom, der fortsætter arbejder med fuld fokus på landbrug og med at bevare sine danske landbrugsværdier og dets historiske integritet. Med et blik væk på de historiske ejerskab og udviklinger, så består Fodbygård af adskillige bygninger med hver sin funktion. Fodbygårds centralbygning, der historisk er brugt som bolig for herregårdens ejere, med bevarelse af dets historiske udseende og dekorativ udsmykning. Derudover findes de forskellige udhuse rundt omkring, hvor blandt andet gårdens stalle og værksteder stadig står fuldt funktionelt.